Hej alle sammen, og velkommen tilbage til vores kanal. I dag tager vi fat på et spørgsmål, som optager enhver virksomhedsejers sind. Hvordan får jeg mere trafik til min hjemmeside? I denne video vil jeg guide dig gennem nogle vigtige ting, der er afgørende for din online succes. Så lad os komme i gang. Først og fremmest skal du forstå dit publikum. At forstå dit publikum er ligesom at kende din bedste vens yndlingspizza topping. Det er essentielt. Du bør stille dig selv spørgsmål som, hvem er mit publikum? Hvad kan de lide? Hvor hænger de ud online? Og når du ved det, kan du tilpasse dit indhold for at fange deres opmærksomhed og få dem til at besøge dine platforme eller hjemmeside. Forestil dig internettet som en travl markedsplads. Det er vigtigt, at du er til stede på de platforme, hvor dine kunder befinder sig. Hvis du eksempelvis tilbyder virtuelle indretningsydelser, kan platforme med fokus på arkitektur og indretning som Pinterest være det rette sted for dig. Eller lad os sige, at du tilbyder professionelle coachingydelser, så kan en platform rettet mod karriereopbygning som LinkedIn være det rigtige sted for dig at være til stede. Sørg for at gå derhen, hvor dit publikum hænger ud, og fang deres opmærksomhed. Et andet vigtigt punkt er at forstå dine kunders sprog. Hvad betyder det? Forestil dig, at du leder efter bæredygtig boligindretning lavet af genanvendelige materialer. Du vil formentlig ikke bare åbne Google og søge efter ting til mit hus. Du vil sandsynligvis indtaste noget mere detaljeret, der er tættere på dine behov, som miljøvenlige møbler til stuen eller bæredygtige træmøbler til hjemmet. Forsøg at sikre, at du bruger de præcise nøgleord, dine kunder bruger, da brugen af nøgleord sørger for, at dit publikum finder dig i deres søgning. Hvis de søger efter miljøvenlig boligindretning, så sørg for, at disse ord er inkluderet på din hjemmeside. Det er en god idé at overveje brugen af nøgleord, når du arbejder på alt indhold, der vil være på din hjemmeside. Tænk på dine overskrifter, dine produktbeskrivelser og måske endda dine navigationsmenuer. Det handler om at vise, at du tilbyder de løsninger, dit publikum leder efter. Som de siger, indhold er konge. Blogs, videoer, podcasts, de tæller alle sammen, og de spiller en vital rolle for din brands synlighed og hjemmesidetrafik. Gå videre og skab indhold, der resonerer med dit publikum. Del din ekspertise og fortæl historier og besvar deres spørgsmål. Forestil dig, at du er et teknologiselskab, der sælger elektronik. At skabe how-to-indhold om dit produkt vil være en fantastisk måde at få synlighed og trafik til din hjemmeside eller relevante platforme, du er til stede på. Indhold er som en magnet. Jo mere værdi det tilbyder, jo flere besøgende tiltrækker det. Og når du opretter indhold, så prøv at opbygge fundamentet. Begynd med at dele det grundlæggende og arbejde dig op i kompleksitet. Det vil hjælpe søgemaskiner med at anse dig for en ekspert på området, og det vil vise dit indhold som svar på de spørgsmål, folk søger efter. Noget andet, der vedrører indhold og er utrolig vigtigt, er indholdsoptimering. Du bør altid optimere dit indhold. Og hvad betyder det så? Jo, grundlæggende bør du se det indhold, du opretter, som en investering. Hvis det ikke klarer sig godt og ikke tiltrækker eller konverterer kunder, så spørg dig selv hvorfor, og tænk over, hvad du kan gøre for at forbedre det. Når du forstår manglerne, så gå videre og foretage de nødvendige forbedringer. Tillid spiller en stor rolle i mange aspekter af din virksomhed. Fra dit brands synlighed til salget af dit produkt er tillid grundlaget for dine processer. Tænk på, når du vil købe et produkt, f.eks. en køkkenmaskine. Du vil sandsynligvis ikke bare gå til en hjemmeside og købe en tilfældig maskine uden nogen form for baggrundstjek. Hvad leder du efter, når du beslutter dig for et køb? Det er sandsynligvis, at du tjekker, hvad andre siger om produktet, du kigger på. Køber andre mennesker det samme mærke, sælger de kvalitetsprodukter. Hvordan var leveringen? Var det nemt at modtage varen? Og leverede de til tiden? Du skal opbygge tillid mellem dit brand og dit publikum. En måde at gøre det på er via social bevis. Opfordre dine kunder til at efterlade kundeanmeldelser på Trustpilot, da det er en fantastisk måde for andre potentielle kunder at se, at du er et ægte og troværdigt brand. En anden god måde at opnå tillid på er gennem backlinks, hvilket bør være en væsentlig del af din søgemaskineoptimeringsstrategi. Jo mere troværdige hjemmesider, der linker til dig, jo mere vil søgemaskinerne stole på din hjemmeside, og i sidste ende vil flere potentielle kunder ende på din hjemmeside. Hvis du gerne vil se en video om backlinks og hvordan du får dem, så efterlad en kommentar nedenfor. Når du skaber indhold, er autenticitet afgørende. Hvis du ikke tror på eller har viden om det, du skaber, vil det ikke have succes.
Så gør ekspertise i din branche til dit levebrød. Hold dig opdateret med branchetendenser. Lær alt, hvad der er at vide om det, du tilbyder, og sælger, og følg med i, hvad dine konkurrenter laver. Det handler ikke om at kopiere dem, men derimod om at studere og tilpasse. Og midt i alle de digitale værktøjer, der er tilgængelige i dag, må du aldrig miste din egen autentiske stemme. Folk forbinder sig ofte bedre med ægte oplevelser, så vær reel. Som du har set i videoen her, er der ikke noget let svar på spørgsmålet, hvordan får jeg mere trafik til min hjemmeside. I stedet er det mere som en rejse og en proces, hvor du opbygger og arbejder på forskellige elementer, der til sidst vil hjælpe dig med at nå dit mål. Så husk, kend dit publikum, hvad nyder dit publikum, hvilke platforme er de på, og hvilken slags indhold vil de gerne se. Vær til stede. Når du ved, hvor dit publikum er online, så sørg for, at du er der for at fange deres opmærksomhed. Tal dine kunders sprog. Brug de præcise ord, dine kunder bruger, og inkluder dem på din hjemmeside. Indhold er konge. Skab indhold, der resonerer med og giver værdi til dit publikum, og sørg for at give dem en grund til at følge dig eller besøge din hjemmeside. Tillid er alt. Opbyg tillid mellem dit brand og dit publikum. Opfordre dine kunder til at efterlade kundeanmeldelser og testimonials og få backlinks. Vær autentisk. Gør din branche til dit levebrød og vid, hvad du taler om. Husk, at folk forbinder sig med ægte oplevelser. Så der har du det. Det var vores tips om, hvordan du får mere trafik til din hjemmeside. Tak, fordi du så med i denne video. Hvis du er nået hertil, så sørg for at give os en tommel op og abonner for flere nyttige tips. Hvis du har nogle spørgsmål, så læg dem i kommentarfeltet nedenfor. Vi ses i den næste video.